masser af eddike. Eddike. Hvad er det? Åh, oh, fuck, det lugt. Det er der. Peter skal ryste den lidt. Det må du gerne. Så længe det bare på skvulper over, må du gerne ryste. Hvad sker det, hvis det svulper over? Så kommer en masse væske over i jeres glas, og så bliver det helt svært at styre temperaturen, fordi at varmen, det kommer meget mere varme og opvarme. Væskene gør opvarme luft. Okay. Hvem styrer forsøget herovre? Det gør Frederik. Okay. Hvad gør I nu, Frederik? Hvad er I gang med? Vi er i gang med at få noget folie, og så putter vi. Er det ikke nok med sådan 2 minutter? Den har været der i 1 minut. Uden på hver minut. Okay, Rikke. Hvad er I ved at lave nu? Vi er ved at måle sådan noget luft. Ja. CO2-luft og atmosfærisk luft. Ja. CO2 og opvarmning. Det er fuldstændig rigtigt. Og hvad er det, I måler lige nu? Det er temperaturen. Det er fuldstændig rigtigt. 39 grader. Og hvad er temperaturen til det? Jeg kan ikke få start temperaturen. Det er 18. Hvor er den anden, den var 20? 21. Den er den så fast nu. Nå. Okay, Frederik, hvad er det, I har her? Vi har lavet en... Vi har lavet et forsøg med CO2-opvarmning. Ja. Hvad er forskellen på de to bælger her? At der ikke er noget CO2 i den der, og at der er CO2 i den der. Okay, så er det spændende at se, hvad der sker.